Palle hos Jule Sørensen vil gerne takke dig, fordi du har fulgt med i julekalenderen. Og vi ønsker dig og dine kære en glædelig jul og et lykkebringende nytår. Vi håber at se dig i vores butik i 2016, når du har tid og lyst til at besøge os. Så får vi en god snak om glæden ved at spille klaver.